lovgivning omkring prostitution? Jeg vil godt lige indsparke, at jeg jo personligt føler, at jeg er blevet en del klogere ved at insistere på at sætte mig ordentligt ind i fakta på det her område. Det er jo ubetinget et område, som vækker stærke følelser hos rigtig mange mennesker. Især når man kigger på virkeligheden og finder ud af, at den måske ikke ser ud, som man lige kigger, tror jeg. Som reglerne er nu, er det ugennemsigtigt og ulogisk. Det er tilladt at sælge sex, men ikke at drive bordel, hvilket selvfølgelig ikke bliver håndhævet i praksis. Telefondamer og revisorer, som arbejder med sexarbejderne, kan blive anklaget for rufferi, medmindre de kan bevise, at arbejde med sexarbejderne kun er en sekundær indtægtskilde osv. Der er flere eksempler på tvetydighed i lovgivningen, som I kan se, at det fremsendte beslutningsforslag. Ja, altså kort sagt, det vi vil, det er, at vi vil gerne sikre sexarbejdernes rettigheder. Vi forestiller også nogle tiltag omkring licenser, så vi kan få styring på, hvem der kan bedrive den her form for virksomhed. Så nu. Høj, tak. På de danske klinikker er der ordnet forhold, faste arbejdstider, og antallet af kunder ligger på mellem 10 og 40 måneder. Der er ingen undersøgelser, der viser, at sexarbejdere skulle være mere psykisk skadet end gennemsnittet af resten af befolkningen, og hvor mærkeligt den kan lyde i nogle søger, så er der ikke sjældent tale om folk, der kan lide deres arbejde, fordi ellers vil de jo skynde sig ud og finde på noget andet at lave. Tak for dit input, Helene. Selv tak. Og sidst, men ikke mindst, ønsker vi at øge indsatsen mod kriminalitet i forbindelse med prostitution væsentligt. Det skal ske i form af et trafficking task force hos politiet, som skal bekæmpe menneskehandel og udnyttelse. Okay. Tak skal du have, Birgitte. Tak. Det var et meget informativt oplæg, og vi går nu tilbage til grupperne og diskuterer sagen, og så vender vi tilbage hurtigst muligt. Okay? Tak skal du have. Hej, Erik.